land, vi vil have et større Danmark, så grænsen skal være her. Totalt meget, ja. Total. Den skal gå her. Ja! Nej, skal den. Hop der, hop. Hvorfor gør han ikke bare, hvad jeg siger? Hvad fanden? Det var du ser mig, jeg smider ham ud af landet. CTH Sale, kom herhen. Jeg har besluttet, at I ikke skal være minister mere. Vi har valgt en ny. Dette er Danmarks nye statsminister. Nej! Vi vil have kongen ud! Vi vil have kongen ud! Folket har ombestemt sig. Kan I komme væk?